The Voice on. Voice on med Chris og Heino den her mandag eftermiddag og besøg i studiet af smukke Sisse Marie, som jo altså er ude med en ny single, der hedder Dirty Hands, hvis jeg har premiere på musikvideoen her senere. Men Sisse, vi skal jo lige lære dig lidt bedre at kende. Velkommen til, til mit program. For at lære dig bedre at kende, så har vi lavet sådan en blå bog. Kender du blå bog? Ja, jeg ved godt. Så nogenlunde, hvad det er. Det er godt. Hvad hedder det? Så lad os bare starte. Og det er Heino Kors spørgsmål, det her. Okay. Yndlingsdyr. Yndlingsdyr? Det må være en hest. Men har du en hest? Nej, ikke mere. Det havde jeg engang. Jeg har et par stykker. Dengang du var... Dengang jeg ikke var så gammel. Det er ret mærkeligt, at der er mange piger, der har hest, når de er mindre. Ja. Hvor de nærmest ikke kan komme op på dem. Men så når de selv bliver store, så gider de ikke hest. Nej. Men jeg tror, det er noget med, at når man er pige, så har man sådan en omsorgsgen, ikke? Ja. Og når man så bliver over de der 16-17 år, så kommer der en fyr, man skal klasse på, ikke? I stedet for. Han er nærmest mere besværlig end hesten. Ja. Eller ikke? Det finder man så ud af, at man skulle være blevet ved hesten. Og som regel også grimmere end hesten. Ja, det er det. Nå, ej, det ved jeg faktisk ikke. Det er nok mest de piger, jeg har mødt, der har sagt det. Kom nu videre med næste, hej nu. Nå. I folkeskolen var jeg, og ikke mig, men dig. Det er sådan mig? Et... Mig? Ja. Det er sgu langt til siden, ikke? Der var jeg en lidt stille pige. Du var stille pige? Mm. Og så var du elev? Det var jeg. Nå, men er du stadig en stille pige? Ej, ikke så stille mere. Okay, men hvornår ændrede det så? Fra for til nu gider jeg ikke at være stille, Sisse. Nu vil jeg gerne være sådan Chris-agtig. Jamen, jeg tror, jeg fandt ud af, at jeg havde rimelig meget på hjertet. Så er der ikke rigtig nogen grund til at være stille mere. Nå. Hvad ville du gøre, hvis du fik at vide, at du kun havde en dag til at leve i? Åh, så vil jeg ryge en sidste blå Kings og drikke et glas rødvin. Og fortælle mine familie og venner, at jeg virkelig elsker dem. Det er en god idé. Ej, jamen, så vil jeg da... Jo, det vil jeg også gøre, men så vil jeg måske også... rock it hard on the club. Være ude og... Så er det bare ret ærgerligt, hvis det er en tirsdag, man får det vide, og så man skal ud og rock it hard on the club, og så man ender nede på en karaokebar. Så må vi jo have for en fest. Ja, det er en god idé. Hong Kong, Nyhavn, København. Single med Bream, Every Time, der har lige rundet 2 millioner YouTube hits. Det har den. Tillykke med det, Jørgen. Tak. Og hvad hedder det, direkte nummer 1 gik den her sang jo også. Hvad med hensyn til sangen her, hvordan blev den til, altså din nye single Dirty Hands? Jamen altså, jeg får alle mulige forskellige produktioner ind for alle mulige forskellige house producer fra rundt omkring i hele verden. Og skriver rigtig meget forskellig musik. Og en dag så kom den her track fra Faustix-sæderen, som er sådan en ung producer, rigtig, rigtig dygtig. Og jeg var bare sådan, okay, det bliver jeg nødt til at lave. Det skal være min nye single, selvom jeg sidder og laver alt muligt forskelligt, ikke? Og så sad jeg og choppede lidt op i det der, fordi der house-produktionen er jo kæmpe lang, ikke? Og prøvede sådan at lave en popsang ud af det. Producerede vokalerne og sendte det til Faustix, og så blev det ligesom det, der nu. Så du er faktisk også selv lidt med til at producere nogle tingene? Jamen, jeg producerer selv mine vokaler og skriver det hele og sådan noget, så jeg sådan har mit finger ned i det. Har du nogensinde siddet foran computeren og gået, altså, lavet et udbrud? I raseri? Oh, det gør jeg næsten hver gang. Og hvad råber Sisse så, når hun bliver rigtig sur over, at musikken er noget værre... Det kan jeg ikke sige højt. Ja. Er noget værre varbær. Du må gerne erstatte alle bandeord med varbær. Varbær, varbær, varbær. Varbær! Kommer der et album for dig, Sisse? Ja, nu vil jeg se. Jeg går meget op i at lave nogle stærke singler og nogle fede videoer, som jeg bruger rigtig meget energi på. Og det er sådan set min plan fremad. Og så kommer der jo et album. Og jeg ligesom synes, at der er nok stærke singler til det. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.